Thank you.
lidt træt af den der konkrete lyd. Så derfor så prøver jeg at forestille mig, at jeg er en sanger. En moskésanger eller en troubadour. Middelalder troubadour. For at komme til at forestille mig, at jeg kan dreje tonerne. Det kan man jo ikke på tempereret lyd. Oprindeligt var det jo ikke tempereret. Det første flygel var, eller første klaver var faktisk et egyptisk instrument, og havde også en mikrotone. Men det er der ikke så mange, der ved. Men her kører vi.